Maske vil lave. Maske vil lave. Følge med mad. Følge med mad. Hvad så sammen, og velkommen tilbage til endnu en ny video. Jeg har altså min rigtig gode venner Sean med i dag. Nu er du på den til at se. Jeg kommer til at spise 20.000 kalorier i dag. Alene. Og så har jeg selvfølgelig Nico med, som I kender. Men altså i dag, der skal vi simpelthen lave 35.000 kalorier challenge. Og jeg tror mig og Sean, vi kommer til at carry den her ret meget, fordi jeg ved ikke, hvor meget du vil spise. Det finder vi ud af. Og vi har været over at handle en masse ting, som vi også lige kan se her. 348 kalorier. Altså der er 349 plus de ekstra 20 gram. Dem her kan jeg spise så mange af. 550 kalorier i tre af de her. Bare lige med et glas vand, ikke? Det tager 1 minut. Åh, oh, det er lækkert. Hvor meget vil du også det her? I? Det er for noget chips. 8 for 88 kilo, ja. Der er mange i. Der er mange kalorier i dem her. De er gode. Med dem her, der er mange kalorier i. 540 med dem her. Med bobbles, bro. Men det er midt af bobbles. De smager ikke godt. Okay. Så tager vi lige sådan nogle her. Der er tilbud på Malisen. 1100 kalorier per styk. Yes. Pandekager med is. Pandekager med is. Og måske noget chokoladesauce. Der er æg og et pizza. 1600 kalorier. Pizza igen. Jeg tænker så drikke det her. Så er det jo mentalt i dag. Det var så lidt sammen med fornøjelse. Jeg starter med dem her nu, fordi vi skal til på mange. Nej, de gør også det her, så vi. Så status er, at jeg kunne ikke vente, så jeg har allerede spist den her pose chips. Og det svarer til, jeg tror det er 600 eller en kalorier, så det er lækkert. Ej, det er godt, men det er langt meget, som jeg kan starte. Jeg skal have 6 cheeseburger, 6 nuggets. Jeg skal have en stor teambox menu med 20 nuggets. Jeg skal have en McBacon uden pickles. Og en sundae med karamel. Jeg skal faktisk, jeg skal også bære med en sundae med chokoladesauce. Og en mellemcola. 6 nuggets. Kan du lave de der 6 nuggets til en sådan nugget menu? Med stor jordbærmilkshake. Perfekt. Fornøjelse. Og så tog vi også lige et stop forbi Mac'en på vej hjem, og allerede nu har vi faktisk brugt 1000 kroner. Så det skal nok blive godt. Klokken er faktisk lige nu 16.42. Jeg har allerede spist en pose chips, så vi har faktisk tjuftet lidt. Så vi starter sådan klokken 16, og så kører vi til klokken 16 igen i morgen. Så jeg tænker bare, vi går i gang, og så lad os lige se, hvad vi har købt. Okay. Der er mange burger her. Hej, Sean. Du er syg over det. Se bare, vi går i gang, og så får I lov til at se os bare sidde og æde. Jeg døber det mildt. Nøj, det smager det godt. Jeg mangler 3 nuggets i den her teambox. Du mangler 1,5 og nogle pomfritter. Jeg har mange pomfritter, men det var ikke rigtig. Jeg havde ikke bestilt dem her. Det var nogen, vi fik med gratis. Men jeg har virkelig ikke lyst til pomfritter. Så du er cirka oppe på 2.795. Og jeg er oppe på cirka 2.700 kalorier. Og når jeg spiste det der, så er jeg på 1.737. Den der milkshake dræbte mig fuldstændig. Så det er cirka 700 kalorier, hvis du lige spiser 2 af dem der. Jeg spiser 2. Og det er tunge. Skål, skål. Okay, hey. Ej, hvor smager det dårligt, mand. Ej, gør det ikke! Jeg venter lidt på den her. Ej, hvor smager det dårligt. Jeg skal bare lige nede den her. Ej, hvor er det kvalm. De er sådan helt våde og sådan... Hvor fint! Så går jeg sgu i gang med milkshakes. Milkshakes det? Går jeg i gang med de her milkshakes? Jeg skal ikke have det her. Ej, jeg har virkelig ondt i maven. Det her, det er jo bare... Jeg spiser en donut mere. Der er 118 kalorier i den her. Så ved jeg ikke lige de hårde. Vi så bare en TV2 lige nu, men dem har vi ikke. Nu tager jeg lige donut mere, ikke? Og det er vildt, det der sådan. Ej, snart. Fandme dårlig. Ej, godt mærke. Ja, godt mærke, den lige. Jeg tror lige, at vi slår lidt mave, og så er der plads salat om 5 minutter. Sean han er simpelthen sulten nu, og der er gået 5 minutter siden sidst. Chas er også kommet hjem. Nu spiser vi også noget. Okay, hvad spiser du nu? Dem her. 600 kalorier hele den der. Okay, mig og Sean, vi ser, om vi kan spise klokken her først, okay? 3, 2, 1. Hvad er det? Tak. Godt, du røg. 1 hour later. Sean, du skal også have noget at spise. Jeg spiser sgu lige hernede nu, det gør jeg. Jeg tror, jeg spiser 2 donuts mere. Der er mange i, jo. Jeg har virkelig ikke lyst til donut. Er vi næsten færdig? Ja. 2 ind, der skal. Det er virkelig ulækkert.
Er det ikke bare brækter? Mm-hmm. Er du sikker? Mm-hmm. Jeg tror ikke, jeg gider at spise den sidste donut. See you. See you. Man vil ikke godt der mere. Okay, altså vi ligger kampsveder lige nu, fordi det er alt for meget mad. Så for en gang synes jeg, så tager vi trapperne i dag. Vi går sgu lige fields. Chillensyn. Vi er på vej op på Jonah Juice. Så nu skal jeg have en power shake. Tænker, det er klogt og smart at drikke nu. Vores idé om at drikke en power shake gik ret hurtigt i vasken. Vi sad op og kiggede på ham, der Jonah Juice med vejen. Sådan sådan, at skal I have noget. Og vi sidder lige lidt, ikke? Så siger han sådan, nå, I ser bare til, drenge. Så nu er droppet vi det, og nu har vi købt ingefær shots, sodavand og citron og bacon. Der er ingefær shots i køkkenet, og det er nu. Det her, det må fikse vores mave, fordi vi er mætte og... Vi er jo mutter, hvad? Hvorfor der glumper i? Det brænder jeg. Det er lige bare en glump. Altså, det var bare rent det der skum. Kan I godt tage et shot af det her, please? Så jeg får ren olie, så brækker mig. Så I drikker simpelthen ren olivenolie. Vi har fundet ud af, at der er 53 kalorier i et shot olivenolie. Og jeg skal ikke have det, jeg tager mere cola. Hold op, der er godt nok meget olie der. Ej, jeg er virkelig bange for at brække mig. Nej, det er det. Ned. Tag det, tag det. Vent der, hvis jeg løber derovre. 3, 2, 1, nu. Kom så, kom. Tag det. Ned med det. Kom med det, kom med det. Ned med det. Prøv bare lige smag op på det. Åh, du er iskold. Der er så åbenbart 119 kalorier i én kinder. Kan du noget? Vil I se, hvordan man spiser en kinder? Så meget jeg spiser. Så viser jeg, hvordan man spiser en kinder. Jeg vil gøre det. Okay, så vi har lige lavet det her bacon. Fordi at det fylder jo ikke så meget. Og vi har selvfølgelig brugt et helt shot olie. Men ja, det svømmede også ret meget i det faktisk. Så jeg tror, det er rimelig ulækkert. Skal vi spise det? Ja. Ej, det smager sindssygt. Det var faktisk lige, hvor man havde lyst til at lukke i. Og det faktisk smager godt. Ja. Hvad fanden skal jeg spise? Jeg skal have knoppers. Du, sjoven er faktisk kommet rigtig langt. Jeg har smidt hvidløgsblyt i ovnen også. Og det går hurtigt med dig, de knoppers der. Mm. Kan du godt spise alt det der sammen? Ja, jeg spiser det nu. Klokken er 21.22 nu. Skal vi lige lave en hurtig opsummering. Nico, du får lov til at starte. Jeg har spist i alt 3.238 kalorier. Jeg har spist det, der svarer til cirka 4.000 kalorier nu, og klokken er så 21.23. Jeg har spist 5.300 kalorier efter den her. Og den spiser du nu. Og jeg har to hele fly. Og det tænker jeg selvfølgelig godt, at jeg kan spise nu. Og der er lidt over 1.000 kalorier, så dem spiser jeg selvfølgelig bare. Jeg er nødt til at spise hele pakken, og så finder vi aldrig ud af, hvordan. Det skal jeg nok gøre. Jeg har at gøre herovre med en mand, der er en lille smule presset. Ja, jeg har måske lige fået en skål pasta for meget. Og du er i gang med... Jeg er næsten... Pistachioner? Jeg mangler kun de her kanter. Så i den her pakke med de der flyt, der var 295 gram. Ah, bruger vi det igen, hva'? 295 kalorier per 100 gram, og der var 350 gram is. Okay, 1032. Stærk. Så tænker jeg bare lige, at holde en lille pause, og så tror jeg, jeg skal have nogle chillenødder og sådan en pizza. 10 seconds later. Men der er lidt presset. Okay, vi får rullet lidt op. Jeg har taget min skål her med chilinødder fra tidligere. Og det der glas faktisk kønt, og så tænker jeg lige, at jeg kan få spist dem. Fordi så begynder jeg altså også at bevæge mig op mod de der 6.000 kalorier. Og så tænker jeg godt, at jeg kan få 2.000 ned mere, end jeg skal tænke. Yep, det bliver presset. Jeg er mere eller mindre færdig med de der nødder nu. Jeg har så kun så lidt her tilbage, og det spiser jeg selvfølgelig lige hurtigt. Så tænker jeg bare, at vi skal have fat i nogle andre snacks, for jeg er faktisk begyndt at blive sådan lidt snacksulten. Så vi ser, hvad de andre laver. Er det ikke kun? Ja. Vi har fået dem her op igen. Skal jeg have noget pizza? Frisk. Jeg kunne faktisk virkelig også godt spise en pizza, lad os gøre det. Du har simpelthen lige spist alle de der nødder. Ja. Yeah. Hvor mange kalorier er du oppe på nu så? Næsten 4.000? Ja. Når jeg drukker det der glas cola. Vi kører simpelthen pizza nu, og der er næsten 1.000 kalorier i min. Det tror jeg, Edvang også, der med din næste, at du kan friste. Hvad skal du med mig? Klokken er faktisk 12:15 om natten, så vi har en del mere, vi skal spise nu her. Og så har vi selvfølgelig også i morgen, så jeg tænker bare, at vi går i krig med det her. Okay, vi er, eller mig og Sean er i hvert fald færdige med vores pizza nu. Altså, jeg begynder at svede så meget, jeg har det så varmt lige nu, men Nico, hun mangler stadig lidt. Jeg kan ikke. Men altså, efter det her cirka 1000 kalorier bliver der, så er jeg på næsten 7000 kalorier. Og jeg vil gerne op på i hvert fald 8000, inden jeg går i seng, så jeg må spise en pose chips eller den. Jeg er på 6300 nu efter den her pizza. Skal vi bare køre... Dobbelt ostedreng? Altså, jeg er ved at brække mig. Hvis jeg ikke brækker mig i den her challenge, så æder jeg mig sygt. Jeg er færdig med det. Jeg er færdig med i dag. Kan af det her. Virkelig ved at brænde mig lige nu. Den der pose, og så i seng. Der er cirka 700 kalorier i posen her. Jeg tænker bare lige prøve at kæmpe os igennem det.
Det kommer jo bare til at være helt over i halsen. Det smager godt, men jeg har virkelig lyst til at æde dem. Ej, syg i hovedet. Ej, hvad skal det? Åh, jeg er lidt dårlig nu. Jeg har det virkelig ikke godt. Okay. Jeg har spist så mange her, så mange har stadigvæk sådan en halv pose nu. Jeg er færdig. Jeg er sgu lidt færdig. Jeg begynder at blive lidt sød, og det er sådan en duft til dig. Nu kører lige rundt i mig ned. Og det er mere, vi skal bære med. Både hjem. Jeg er næsten færdig. Nu skal jeg bare lige overstå. Hej. Tak. Tak. Åh, hvor er det klam. Jeg kunne godt spise en til post. Ej, for sjov. Jeg har aldrig følt mig tykkere endnu. Jeg har det så dårligt endnu, så vi går i seng. Og hvis der sker noget nat, så gør jeg nødt til at opdatere, så opdatere. Ses i morgen meget tidligt. Fuck, man. Jeg har sovet af helvede til. Jeg har sovet. Jeg har heller ikke sovet skide godt. Nå, klokken er lige nu 08.43, og vi er stort set lige vågnet. Vi har de her kinder fra i går. Og der er 6 i den her, så lige 2 til over, så jeg tænker, at de vil frøde sådan 4 hver. Det er gode morgenkalorier der. Hvor mange kalorier er der lige? 119 per styk. Nico har det ikke helt så godt i det. Åh, så er lige sådan. Jeg mærker hver. Fordi jeg er mega sulten. Så der er 1100 kalorier i den her. Så går vi i gang, ikke? Vi skal have pandekager. Jeg kan fandme godt kaste med pandekager. Nå, nu går jeg i gang med den her. Okay, meget sjovt, vi skal sgu også have noget morgenmad. Jeg tænker bare, at vi laver nogle pandekager med is, fordi dem må der være mange kalorier i, og det er faktisk også ret frøde. Okay, hvis vi spiser både det der og alt det her, ikke? Så tror jeg næsten, det er 3000 kalorier i alt. Det er lang tid, jeg har fået pandekager med is, for hvis man er godt. Hvad? Jeg arbejder nu. Jeg tager næsten færdig. Jeg tager resten med bare rødt. Eller vil I have det? Ej, jeg må godt få det. Ej, jeg tror, vi skal spise rigeligt. Skål. Sidste bid herovre. Vi skal fange med vi. Skal aldrig have pandekage igen. Jeg kan det ikke. Åh, fuck, hvor er det ulækkert. Så vi er der lige 1375 kalorier med. Okay, jeg tænker lige, vi holder lige en lille pause, og så vender vi bare lige tilbage lidt senere. Klokken er, jeg ved ikke om I kan se det, 9.43 lige nu. Vi har sgu lidt kvalme efter de der pandekager, men vi er nødt til at fortsætte, fordi at, vi skal spise hver især 5.000 kalorier mindst. Klokken er 10.46 lige nu. No, så vi har så, vi har nogle timer at løbe på, men Sean skal på arbejde klokken 2, så vi har en lille smule travlt. Puh, ja. Der er sådan noget 650 kalorier eller sådan noget, vi har på. 650 kalorier. Godt smager mærke, jo her. Mmm, det smager godt. Det er bare et lille tøm. Du er færdig, mand. Fuck, mand. Okay, jeg må heller ikke meget nu. Jeg føler, at vi har sat så meget, eller siddet, så meget i den her. Det er cirka en time senere nu, og klokken er sådan noget 11.49. Og hvis vi skal klare det her lort, så skal vi virkelig i gang. Så vi har de her Oreo fra i går. Der er kun 100 gram tilbage i den her cirka. Der er 154 fra normalt af. Og du får en hel pakke, fordi du er åbenbart overskud. Jeg har egentlig en følelse som en hel pakke. Fuck, hvor du det. Venner, jeg går i gang med de sidste to. Ja, vi ligger lige hurtigt i min seng og spiser lidt. Jeg har taget overdrevet mange af de her mælkestiller med for at se. Det er det eneste, jeg føler, jeg kan spise til nu, det rører jeg ret med ned. Du kan den der pastasalat med. Færdig, gør min pastasalat. Klokken er 12.33. Lad os bare gå i krig. Ej, den skal bare ned, den her. Jeg tænker bare, at vi spiser så meget, det vi kan. Men vi er lige tilbage lige om lidt. Few moments later. Spist 1, 2, 3, 4, 5. Okay, jeg tog 8 mælkesnitter med, jeg spiste 6, og jeg har 2 tilbage, og hvis jeg spiser de her 2, så brækker jeg mig virkelig meget. Altså, jeg kan ikke brække mig, jeg hader at brække mig. Jeg har 2-3 bidder tilbage, tror jeg. Kæft, jeg er det klar. Ja, det kan jeg, ved ikke, om jeg kan se. Klokken er 13.38. Jeg spiser, der er en donut her, 350 kalorier, og den her, jeg kan ikke lide så mange kalorier der. Prøv at følge det her ned, jeg har så dårligt, jeg har så dårligt.
Hvor klam den der donut er. Mange er jo godt. Jeg er nødt til at vente lidt. Så sjovt, det lyder så smut nu. Jeg må sgu nok ærlig erkende og sige, at jeg kan simpelthen ikke æde mere. Jeg havde håbet på, at Nico havde måske spist 10.000 kalorier, som var sådan en plan til at starte med. Jeg blev nødt til at give op. Jeg tror sgu ikke, at Sean, han kan have meget med ned. Jeg kan ikke mere. Jeg ved ikke, om jeg kommer på arbejde i dag. Jeg kommer til at halve det hele vejen i hvert fald. Men altså, vi prøvede, vi gjorde vores bedste. Nico, hun fik jo kun omkring 5.000 kalorier ind. Jeg skal nok lige ramse det hele op, når jeg bliver lidt friskere. Og jeg fik 11.641. Jeg fik 12.170. Det får os cirka op på næsten 30.000. Jeg er ked af, at vi ikke klarede det, men vi gjorde vores bedste.